Volleybus. Nu vil vi gerne bede Ibitas om at komme herop. Han er desværre en af dem, der har fået en dom, men vi håber, at han vil sige et par ord til os. Ja, som I siger, at vi er samlet her, og vi er lige ved i retten, har fået en del af vores venner, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Ni af mine venner er blevet frikendt. En af vores ældre venner, onkel Hassan, er blevet delvist fundet skyldig i terrorstøtte, finansiering af penge til Røs TV og PKK. Men desværre, jeg er personligt blevet fundet skyldig i støtte til Røs TV og videre støtte til PKK. Men på grund af det, fordi at jeg har hilset på Murat Karelian i Krandelbjergene, og jeg kan love dommeren og alle sammen her, at jeg møder igen Karelian. Jeg vil gerne gå ind på Karelian igen. Sultanen, diktatoren Erdogan, som han kører sin løb i Tyrkiet, fængsler journalister, fængsler politikere, forbyder kurdiske politik, forbyder simpelthen alt, hvad der hedder kurdisk, så gør man et attack her fra Danmark, støttet nærmest Erdogan og dømme kurder. Jeg er faktisk lidt skuffet over den måde, man behandler sagerne her i Danmark, præcis i parallel med, hvad der sker i Tyrkiet i øjeblik. Jeg er virkelig skuffet over. Jeg stoler så meget på dansk system. Jeg stoler så meget på retssystemet i Danmark. Det har jeg altid gjort. Jeg har aldrig nogensinde været i tvivl om. Ikke en sekund i tvivl om retssystemet i Danmark. Og jeg tror også på det. Jeg tror stadigvæk på det. Men det er svært, at nogle gange er det bare politik. Nogle gange er baggrundsaftaler. Så må nogen ofres. Jeg siger, her for 3 dage siden, vi har mistet en kurdiske kommandant i Syrien, Abu Leylan. Herved siger jeg til jer, at vi hilser til hans familie, til hans børn. Jeg skal nok være med dem. Jeg lover, at jeg skal nok gøre alt, hvad jeg kan for at støtte den sag. Jeg skal nok gøre alt, hvad jeg kan for at støtte kurderne fremover. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg takker for fremmødet. Mange tak. Længe live PKK! Længe live PKK! Længe live PKK! Det er jo uendeligt trist, at vi står her i dag, og 2 er blevet dømt, fordi det er en skærpelse af dommen i Københavns byret. Og det er nu, at vi virkelig skal protestere, og vi skal gøre opmærksom på den her sag, for medierne har ikke gjort specielt meget ud af den. Vi vil ikke have politiske fanger.